Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft Tur Retur. Yes. Den her episode kommer nok til at hedde Jagten på Flint. Åh, hvad fanden? Flint is Bane. Hvor fanden var den henne? Hvad for den? Det var et skelet, der lige skød efter mig. Åh, den er nede i vandet, sgu da. Hej, lille ven. Ah. Min er jagten på mad. Vi er ja, jagten på mad og flint. Simpelthen ved at løbe tør for mad. Det lyder helt trist. Ja. Løb tør for mad. Det kan være, vi skulle til at lave en mine på et tidspunkt. Lad en mine? Nej, ikke en mine. En farm. Jeg skulle lige til at sige, du har sgu da lavet en mine. Hvad fanden? Det kan også være, jeg kan seriøst ikke huske, om creepers, de smider... Ej. Har pirater her. Var de bare forbi, dem. Eller hvad? Yes. What? Nej. De plejer sgu da komme hen til en. Gør de sikkert også. De kan ellers hen til en anden landsby inden. Prøv at raid en landsby. Men du, venlig, hvis... Det kan så være et pirat... Jeg skulle lige så sige, så kan det jo være, der er et eller andet tæt på. En landsby? Ja, en af deres... Bare følge efter dem. Jeg skal lige se, hvor meget jeg egentlig kan zoome ud på det her kort. Jeg kan ikke se noget, men hov. Hvad er det? Tap on. Kan jeg ikke lave et waypoint her? Kald det... Kalder vi lige hjem. Så. Ved vi, at det er hjem. Det er hjem. Jeg bliver nødt til at spise her, fordi jeg har kun 3 liv, og jeg skal lige regenerere. Ja. Jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at stoppe den her resource pack. Jeg tror, det er lidt for irriterende at kigge på. Fordi jeg kan ikke se, hvad der er hvad. Jeg kan ikke se, hvad der er sådan noget som gravel og sådan noget. Jeg vil lige prøve at se, om der er mere nede i den der, hvor det der lava var. Jamen. Efter det larmer at køre med den her. Men larmer den ikke mere, hvis den er automatisk? Nej, så larmer den jo kun, når den kører. Du tænkte på vores, Nej, det var det der, da vi lavede farm. Det var det, vi lavede farm ud af det. Hold det op, det larmede helt vildt. Ja, ja. Det er fordi, den kører hele tiden. Ja. Redstone her. Ikke rigtig muligt. Jeg fandt også nogle lapis lazuli, til når vi skal, hvis vi skal op på det her våben. Det er bare det, jeg ikke kan finde ud af at sige. Jeg kan også sige, at der har ikke rigtig været brug for det, førhen. Førhen der kunne man jo slet ikke bruge det til noget, udover sådan at gøre uld blot. Så, altså. Jeg tror faktisk, det er en lang sådan lava cave, det her. Prøv til, hvad jeg kan se på board. I hvert fald et eller andet her. Jeg ser det her, jeg er sådan... Det er jo hver gang, jeg hopper ud af vores minecart. Gør du det? Ja. Meget liv. Nej, men det var sådan, at man sidder fast i jorden. Det er da sgu da en. Fuck det. Kæft, det blev sgu mørkt her. Det er jo bare, det her det er jo ingenting nærmest. Hvad er der et eller andet, der er noget diamant tæt på, eller sådan noget? Hvor kommer det vand fra, derinde? Bum. Hvis du finder en creeper, eller sådan noget, prøv at dræbe den. Vi skal prøve at se, om vi kan få, om der ryger flint. Jeg kan ikke huske, om de også dropper flint. Det skulle da gunpowder, der kom. Jamen, er det kun gunpowder? Ja, det er det. Det er i hvert fald de andre gange, hvor jeg har smager det ene, så... så var det kun det, det gav. Nå. Det kan da godt være, hvis man, altså...
godt være, det siger. Godt bruge noget, nemlig. Du skal godt bruge flere diamanter. Hvad siger du, flint? Ja. Og der er ikke noget nede i... Nej, der er slet ikke noget gravel. Også lidt mærkeligt, at vi ikke har fundet gravel. Bare at være rimelig standard at finde. Jeg prøver lige noget her. Jeg tænker måske, hvis jeg lige kommer op. Hvor meget jern har vi ovenpå? Hvor meget jern har vi ovenpå? Der er slet ikke noget, mener jeg, vel? Point. Jo, to. Ja, okay. To jern, ja, det gider jeg ikke lige at bruge. Lige at tænke på... Fuck, chok det fik. Der er Minecraft dernede under, og der er mørkt under. Det skal da blive mørkt. Jeg prøver lige noget. Åh, nej. Der er små. Det er ikke så. Kan vi overhovedet sove nu? Ja. Kan vi overhovedet sove nu? Der er til noget ekstra lys her. Nå, ja, vi kan godt sove. Der var sådan en torch i hånden. Ja, jeg også. Det ser mega dumt ud. Jeg så bare sådan en mini... Der er sgu et skelet herude. Nå da. Det var den i hvert fald der. Havde du den? Nå, det... Jeg tænkte... Bare lige kravet ned, om jeg så fandt... gravel lige pludselig. Hvis der er et hul om bag på hus, så er det derfor. Skal du gå ned? Ja. Ja, jeg skal finde, prøve at se, om jeg kan finde noget også. Jeg prøver at se, om du kan finde noget. Ej, man. Ikke sådan, næsten ikke at bruge tid på at prøve, men jeg prøver at finde noget. Hvad fanden? Og svampe herovre. Svampe? Ja. Stop. Der er en ko. Jeg husker, man kunne finde køer med svampe på os. Egentlig. Og det er faktisk, det har jeg faktisk godt set. Det er virkelig ja. Hvad fanden, vi er tæt på sådan en jungle biome? Nej, det er ikke en jungle biome. Hvad fuck var det der? Jeg ved, hvor de der pirater var, ikke? En eller anden grund vil jeg helst ikke vide det. Hvad fanden? Der er jo bare... Hvad fanden, der er græsker her? Kan du se, hvor jeg er henne på kortet? Nej, jeg kan se, hvor hjem er. Hvor hvad? Hvor vores hjem er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik herud. Det var bare, fordi jeg så en hel masse vand. Det er også bare svampe. Nå. Det ved jeg ikke lige, hvor fanden vi skal hen. Vi er tæt på det Sumborg-området. Ja, det kan jeg godt huske, da vi startede. Ja. Hvor er det måske der? Nej, men bare, men det kan jeg lige huske. Og der er egentlig mange dyr herovre. Er det? Ja, det er ikke så dumt. Hvis vi skal begynde at lave noget madfarm. Fordi jeg har ikke noget mad, mere mad på mig. Jeg har ikke løb. Det er faktisk jeg har samlet 6 bøbøjne. Ja. Vil vi gerne finde Krabble? Hvad for? Også på jer. Lad du de der bøffer ind i jer? Nej, jeg har ikke været derovre endnu. Nå. Vist. Det er Krabble. Hvordan er det Krabble så ud? Du kunne slå på det normalt. Altså, du kan ikke bruge... Du kan gøre det, du kan slå det med hånden. Hvad the fuck? Ej, jeg koger den lige der. Hvad fuck? Er det en hund på en ko? Der er fandme en ulv på en ko heroppe. Nå, nej. Den var ikke på øden. Ja, yeah, gravel. Virkelig? Der var noget! Var der flint? Ja.
Jeg faldt bare ned, jeg skal så kom den tilbage. Ja. Vent lige. Se om der er mere. Ja, der kommer noget. Præber også lige den her kyld. Jeg ved ikke, hvor meget du skal bruge. Bare et styk. Jeg spiser altså lige noget råt bøf her. What? Oh. Jeg fik 4 stykker. Det er fint. Jeg får jeg tilbage. Ja. Fedt nok. Så kan vi lave vores end-portal. Som er nether end. Det bliver ved med at sige. Han tænker, hvor fanden skal vi bygge den? Og bygge den heroppe eller noget. Jeg vil ikke bygge den her, fordi jeg tænker, forhold til, når vi skal lave farm og sådan noget. Jeg bygger den lidt væk. Ja. Så. Brændte jeg så langt? Nå, den er der. Så, ja. Ej, der er mange dyr her. Ja, det er det. Hvorhen er du? Venstre for huset. Ja, deroppe. Ja, der er fucking mange dyr deroppe. Hvor er tilbage? Fedt. Jeg kan se dig. Det er mig. Jeg så dig før. Gør du? Ja. Putter det her ind. Ja. Det er bare flinten, du skal. Ja. Jeg ved, om hvis man sætter gravel, om man kan blive hakket i det, så kommer. Det kan man. Ja, nå, jeg skal bare bruge det her. Du. Det hele. Fed mand. Hov, det var den forkerte, jeg lagde. Den her. Så skal jeg op. Jeg tænder portalen herop. Hvad skal vi ind og have derinde egentlig? Alt. Jeg hopper derind. Ja. Jeg skal lige se, om vi spawner på et sted. Jeg har lige lagt noget gravel over ved Den lille vandhul. Fedt. Ej, jeg kan høre en ghast allerede. Ghast? En, der flyver rundt. Så bare dræber dig. For roligt. Ja. Meget. Oh, fuck, mand. Der kom meget lava der. Ej, jeg kan ikke lide den lyd der. Jeg hader søs ghast-lydene. Lidt. Lidt. Og lille pus. The fuck? Hvorfor lød det som en Enderman? Okay, de er der! Fuck, man. Okay. Ej, det ser vildt ud, det der. Aldrig været. Jo, du har. Jeg har sgu da ikke været. Nå. Jeg har også spillet det sammen, for helvede. Det kan jeg da slet ikke. Jeg skal altså lige op og slukke det her lava, der er lige heroppe. I er så klamme at høre på. Åh, oh, fuck, den skyder efter mig. Hvad fanden, der er en Enderman herinde? Det er sgu en Enderman derinde. Jeg vidste ikke... What? Jeg vidste ikke, der kunne være Endermans i Nether. Skyder den fra. Fuck. Oh, okay, lige meget. Jeg laver lige lidt mere plads på vores grund, så der er... Jeg prøver lige at komme hjem. Fordi det var godt nok... ...gramt. What the fuck? Repay. Talia, der er Minecraft... Hvad er der? Kan der godt... Jeg vidste ikke, der kunne spawn Endermans i Nether. What? Jeg er forvirret. Jamen, i Nether, er det alle de monster, som der ikke er i den rigtige verden eller noget? Altså, der er ikke, det er ikke fordi, der er så mange forskellige. Altså, der er pigments, som kun sådan angriber dig, hvis du angriber dem. Og så er der ghast. Er det dem der står op, eller hvad? Ja, ja. Så er der ghast, dem der flyver rundt. De er sådan nogle øvelser. De skyder bare efter dig. Og så er der, også nogle place rods og sådan noget. Altså, man kan jo lave potions og sådan noget. Ja. Og der er mad inde i ovnen, ikke?
Ja, jamen jeg hjælper lige med at grave her. Jeg fik ikke engang det, jeg ville have i Nether, men det var fordi, jeg blev bange. Fordi der er ghast. Ej, fuck it, jeg tager... Nej, ved du hvad? Jeg gør bare én ting. Jeg smider lige alle tingene ind her. Nu tager jeg altså det der hvide stykke træ, jeg sætter under. Det er for altså lange løg, at kigge på det. Det vi kan. Nej, puha. Jeg putter lige mine ting ind. Udover. Det her. Og det der. Og så kan jeg lige gå ind. Fordi hvis jeg dør, så mister jeg ikke noget. Som jeg ikke kan få fat på igen. Så vil jeg gerne lige prøve at finde noget glowstone. Den der lave er der stadig, man. Udvider jeg lige vores hund. Ja. Vi kan gå i gang med noget. Ja, noget farm. Værk. Ja. Og stræk gårdareal. Jeg vil nok have noget til afgrøder i det hele taget, men også bare til nogle dyr, så vi hele tiden kan gøre til mad. Seriøst, før jeg mødte dig, ikke, så har jeg aldrig hørt det der ord afgrøder. Hvad? Jeg har aldrig hørt ordet afgrøder, før jeg mødte dig. Har du aldrig hørt det? Nej. Hvorfor det? Hvorfor Minecraft skulle... eller hvad? Ja. Hvad vil du ellers kalde det? Ja, hvad er det, du kalder afgrøder? Jamen, det er jo gulerødder og kartofler. Det kalder jeg bare gulerødder og kartofler. Jamen også bare korn i det hele taget. Det er jo bare et ord for det hele. Jeg synes, jeg har aldrig brugt de ord før. Nej. Det... Okay. Hvad fanden? Jamen, man er vel københavner? Det er man jo ikke. Nej! Oh, fuck, jeg troede det. De er bare faldet ned. Hvad er der hernede? Nej! Fjent, mand. Kan du godt blive væk fra portalen? Ja, hvis jeg går for langt væk. Hvorfor lige, hvis du ikke kan finde tilbage? Ja, det er lidt trist. Oh, shit. Vi spawnede den lige, den der. Og de spawnede. Hashtag blev væk i netter. Ja. Ups. Not clickbait. Ej. Og lige på kanten her. Falder jeg kraftet mig ned igen. Jeg er fandme god. Seriøst, mand, hvad sker der? Jeg holder lyft nede. Sådan her. Hej, Pigman. De kan jo faktisk også komme efter en. Hvis, altså, hvis du slår på dem og løber ind i din portal og kommer hjem igen, ikke? Det kan godt følge efter. Så kan de godt gå igennem portalen. Så vidt jeg ved. Så vidt jeg ved. Så. Åh, fuck, det er mørkt. Nå, jeg går lige ind i hus. Ind i hus. Vi kan ind og sove. Og fandt vi noget. Jeg ved ikke engang, hvad man kan bruge glowstone til, udover at lave... udover at lave det til selv... Hvad synes du om huset indtil nu? Okay. Det er fint nok. Ligner lidt det andet, vi havde før. Ja. Ja, vores egen private... Åh, fuck, det er stort. Eller der er mange sådan monster rundt omkring. Og oh, okay, der er edderkopper, der kigger på. Eller den der, hvad hedder det, balkon, eller hvad man kalder det, den er ikke lige så stor, som den du lavede den. Nej, det var bare gigahus, jeg lavede. Ja, det er det. Åh, oh, ikke komme ud. Åh, oh, zombie. Bare sådan her, mand. Ja. Hello, Spider-Man. Åh. Oh. Zombie bag dig. Og en creeper. Der er vand! Nå. Hvad skete der? Ikke noget. Hvad gjorde du? Ikke noget. Og der er en creeper! Nej. Der sprang noget! Det var du gjorde. Jeg så det godt. Nå.
Ring lige den der edderkop. Der kan jo ikke være et hul i vores havefilen. Hvad mener du? Skat. Det var der også før. Nej, hold op. Jeg har ikke set noget. Nej. Sådan, der bare lige pludselig er et hul. Jeg vil bare lige lave en pool i vores have. Ja, præcis. Jeg tager altså på eventyr. Adventure time. Ja. Jeg hopper bare ud for at se, om jeg kan finde noget. Eller, nej, ved du hvad, det kan jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke. Hvor kan du ikke det? I. Du kan jo mage. Gat. Nu stop. Alle sammen. Tak fordi I gad os med i den. Det var Minecraft, tur og retur. Vi nåede lidt nogle forskellige ting. Vi kom til en ether og sådan lidt. Ja. I gang med at udvide. Vi er i gang med at udvide, og det her det kommer nok til at blive udvidet næste gang. I næste episode. Så tak fordi I gider så med. Husk at like videoen, hvis I kunne skrive en kommentar, hvis I har noget, I gerne vil sige. Husk at subscribe, hvis I gerne vil se mere for os. Og vi ses næste gang. Hej hej. Hej.